fremsal, drenge! Hvad laver du? Og den her skal ikke mangfoldiggøres til Trine Ribel, for eksempel. Nej. Virkelig, Trine Ribel går aldrig på YouTube, det er ikke noget problem. Det er lige lagt. Tululup. Altså med de der mikroveste der. Skal vi lige hen? Kigger der? Se hvordan han trækker i årene på den der gode måde, der virkelig får det til at gå stærkt. Det er den her. Sådan. Ja, det er ondt. Jeg smider det. Midt på hvad smider jeg et spørgsmål. Du holder bare fast i de quizspørgsmål, det kan jeg godt love dig. Hjælp! Ja, vi har tænkt mere i retning af Love Boat. Så går jeg lige i tanken. Kom her.